Velkommen til Canvas Planner. Du kender sikkert det der med at have super travlt og alt for mange ting, du skal gå og huske på. Nu er tiden kommet til, at du kan få tingene ud af hovedet og få et bedre overblik, og vi vil gerne vise dig hvordan. Begynd med at vælge Create a New Project. Du har nu mulighed for at vælge en skabelon. Vi vælger her et blankt projekt. Navngiv herefter dit projekt. Hvis du ønsker at indsætte et billede, så gør du det og slut af med gem. Dit projekt består til at begynde med af et blankt canvas. Her ser du toolboxen. Herfra kan du trække ting direkte ind på dit canvas. Indsæt eventuelt et framework til at begynde med, så du får en god struktur på dit canvas. Hvis du får brug for mere plads, så zoom ud, og lige sådan ind, hvis du gerne vil se tingene tættere på. Du kan nu indsætte en folder og give den et navn. Når du åbner folderen, så får du et helt nyt canvaslag. Her kan du se stien tilbage til dit projekt canvas. Inde i folderen kan du eksempelvis begynde med at indsætte en to-do. En to-do er lige med en opgave. Så du skriver her en af de ting, du går og husker på. Herefter vælger du en deadline for, hvornår din opgave skal være færdig. Du kan nu se, at opgaven er blevet registreret under deadlines, og du behøver ikke længere at gå og huske på den. Du kan nu bevæge dig tilbage til projekt canvas via denne sti. Brug kommentarfunktionen, hvis du ønsker at kommunikere med andre om dit projekt. Du kan placere tråden direkte det relevante sted i projektet. Du kan nemt invitere andre til dit projekt. Du bestemmer selv, hvorfra du ønsker at dele dit projekt, og hvilket adgangsniveau den enkelte skal have. Du kan bruge Canvas Planner til mange forskellige typer af projekter. Det kan både være private projekter eller arbejdsrelaterede projekter. Alene i et team eller med eksterne samarbejdspartnere. Vi håber, at du får stor glæde af at arbejde i Canvas Planner. Hvis du ønsker at lære mere om programmet, kan du se vores forskellige tutorials. Tak fordi du kiggede med.